Hej og velkommen tilbage. I dag skal vi dykke ned i fiskens verden. Vi skal kigge på nogle kvalitetskendetegn og nogle forskellige tilberedningsteknikker. Det her kommer til at være en programserie, hvor der både bliver snakket om fisk, fileteret fisk, tilberedt fisk, og der bliver lavet nogle rigtig lækre fiskeretter. Så først og fremmest så skal vi kigge lidt nærmere på, hvad vi skal kigge efter, når vi skal finde det friskeste fisk ud fra fiskehandleren, og hvilket kvalitetskendetegn der er ved fisk. Fisk, det opdeler man i to. Der er fladfisk, som du kan se her, og så har vi rundfisk. Det er sådan set ret simpelt. Der er selvfølgelig nogle andre fisk, der er sådan lidt mere eksotisk. Det her, det er det typiske fisk, som vi kan fange ude i vores kyster. Herover der har vi en pikvar. Det er en fladfisk. Og du tænker, hvordan kan du se forskel? Hvis du sætter hånden på, så kan du mærke, at den er en pikke. Derfor hedder det pikvar. Det her, det er en sletvar. Og det her, det er en rødtung. Og det her, det hedder en rød spætte. Jeg ved godt, det kan virke lidt forvirrende nogle gange. Jeg er også selv nogle gange i tvivl om, hvad der er hvad. Men det er sådan lidt rød prikker på. Det er en rød spætte. Den har ikke en rød tung, det tror jeg ikke på. Men jeg ved ikke, hvorfor den hedder en rød tung. Så er der sletvar. Jeg ved ikke, hvorfor den hedder en sletvar. Men det hedder den. Og så er der pikvar. Den er meget nem at huske. Det er også sådan en forholdsvis fin fisk at spise. Når det så er sagt, så alt det her fladfisk, det har ensartet kødstruktur. Det betyder, at det smager mere eller mindre af det samme, og der er en smule teksturforskel på den, men udover det, så er det altså lige til at gå til. Når det er, du køber hel fisk, så er det jo der, hvor det bliver lettere for dig som forbruger at finde ud af, om fisken er frisk, eller den er gammel eller fordærvet. Og hvordan finder vi ud af det? Yes, kvalitetskendetegn ved fisk, det er ret simple. Vi skal bruge vores sensor. Nu tager jeg lige den her basse her, der stritter. Nummer 1. Hvis du kan holde en fisk op sådan her, som en stiv flagstang, så betyder det, at den her fisk, den er nærmest lige afgået døden. Dermed så er der dødstivhed, som er der i det første par timer af fiskens død. Og hvis du ligger den, så er den sådan meget spændstig og saftig. Hvis du dufter til den, det bliver meget mærkeligt at sige, men frisk fisk lugter ikke af fisk. Frisk fisk dufter af hav. Altså det er nøjagtigt det samme som en frisk strandtur. Der er sådan en virkelig lækker duft på frisk fisk. Når du rører ved fisken, så er der virkelig en flot slimlag hen over fisken. Og den er fuldstændig intakt. Der er slimlag over det hele, og den er ikke sådan tørret ud. Det er også en af kvalitetskendetegnene. Øjnene, de er sjælens spejl. Det gælder også, når det er fisk. Når du kigger i øjnene, så skal det være flot blank. Det skal ikke være sådan nogle matte øjne. Det må godt være glansfuld og lækre at kigge på. Du kan se her på torsken for eksempel. Eller det kan du se på alle fiskene, fordi det er næsten lige landet her på mit bord. Så øjnene, det skal være blanke, og alt det her kvalitetskendetegn, jeg nævner her, det er 99% alle fisk. Om de er runde eller flade eller underlige i formen, så er det det samme, der gælder. Så har vi gællerne, vi skal kigge på. Gæller, det finder du lige herinde. Som du kan se, så ser det altså rigtig fin og glansfuld og lækre ud. På fladfisk, der finder du den herover. Farven kan godt skifte fra fisk til fisk og hvad den spiser. Men du kan se, at det er frisk og lækkert at kigge på. Jeg ved godt, at der på nogle fiskebøger står der, at det skal være knaldende røde, det her gæller. Og det kan man også godt få hos nogle fisk. Men der er nogle andre fisk, som lever i det vilde liv, som bare har et anderledes farve. Derfor, kig på det, ser det fuldstændig flot og lækkert ud. Jamen, så er den god nok. Så er der en anden ting, vi kan kigge på. Hvis der er skæl på fisken, så kan du se, om skallerne sidder på. Og det er der jo på nogle af de her fisk. Det er der også på de her spætter. Det skal ligesom være tætsiddende på kroppen. Jo ældre fisken er, jo mere fordærvet bliver det. Når noget fordærver, så går det i opløsning. Derfor, så hvis slimlaget ikke er intakt, hvis skallene let bare ryger af, uden at du nærmest gør noget ved det, og hvis øjnene ikke er særlig gode, og hvis den lugter af fisk, så skal du ikke have det. Hvis du gerne vil se, hvordan frisk fisk ikke skal se ud, så går du faktisk bare på din supermarked, og så køber du sådan en bakke med laks. Og det er det, jeg siger, det ikke for sjov. Du køber den her laks, og så åbner du, stikker du næsen ned i og lugter. Sådan skal fisk ikke lugte. En anden kvalitetskendetegn med fisk, det er, når den er spændstig. Altså, prøv at se her. Altså, den er jo, prøv lige at komme tæt på. Den er jo fantastisk fast, når jeg trykker på den. Du kan se det også her. Den giver tilbage, ligesom hos mennesker. Når jeg sådan trykker, jeg er også en lækker sild. Altså, der skal ligesom være noget, der giver tilbage. Så køber du en laks fra en random supermarked, der er i gaspakket, så kan du nemt tage det ud, stille det på din køkkenbord. Du kan, altså alt hvad den der laks, den kan, det skal du ikke gå efter. Den lugter ikke så godt. Når du trykker på den, så føles det underligt. Skallen ryger hurtigt af, og det værste er, at mange af de steder, hvor vi faktisk kan se, om vores fisk er frisk, de bliver taget fra os. Sådan så, at vi ikke kan se, hvor gammel fisken er. Det her fisk her, det kan holde sig i 1-2 dage på køl. Derfra er det ikke friske længere.
Derfor så er fisk let fordærvelig. Når du går ned og beder om en lille stykke filet af et eller andet fisk, så er det jo meget let for din fiskemand at give dig et stykke. Det er det, fordi at du kan ikke forholde dig til, om fisken er frisk eller ej. Selvfølgelig er der noget med nogle lugte, og jeg siger heller ikke, at fiskemanden snyder. Men du får simpelthen fjernet nogle af de her kvalitetskendetegn ved fisk, som du ikke kan følge op på. Det betyder også, at man på en supermarked kan sælge dig hvad som helst stykke fisk, og det kan også være noget, der er optøet, uden at du rigtig kan lægge mærke til det. Fordi hvis du har vant til at have en stabilt lavt niveau af fisk, så kan du ikke rigtig forstå, hvad du går glip af. Derfor så anbefaler jeg dig, at du køber hele fisk, når du kan komme til det. Jeg håber, at du ved, hvad du skal gå efter, når du skal købe fisk. Og hvis du har en lille hemmelig trick med, hvordan du genkender pivfrisk fisk, så må du gerne skrive det under kommentarfeltet. Nu laver jeg forskellige videoer af, hvordan jeg ordner den, hvordan jeg fileterer den, hvordan jeg flår den og alt det. Så følg med her på kanalen, og husk at abonnere. Ha' det godt!